træningsøvelsen igen, fordi der er mange af jer, der har spurgt, hvordan får jeg min hund til at lade være med at trække. Ronja, hvis jeg ikke siger noget til hende, men jeg bare går derudad, så vil Ronja også gå fremad, og hun vil også ende med at trække. Så det vil sige, når jeg går med hende, og jeg vil have hende sat på plads, så fodrer jeg bag ved mig. Hvis hun løber foran mig, som her, så vender jeg mig. Så vend op, hvis hun løber foran. Fiksen om bagved og fodre. Der er stor forskel på, når jeg går tur, om jeg vælger, at min hund skal gå plads, eller den godt må gå snus. Hvis jeg går almindelig tur for at løfte min hund, så siger jeg gå pænt. Det betyder, at de må gerne gå ud, men linen må ikke være skrab. Så det her er at gå pænt. Hunden må gerne snuse. Men jeg synes ikke, min hund skal gå plads på hele turen. Så plads, hvis hunden skal blive bag dig, foder bag dig. Hvis du har en hund, som hænger, så fodrer du lige op foran dig. God fornøjelse med træningen.